Søger du efter en hurtig og driftsikker VPS placeret i Danmark? Hos GRTC Hosting får du virtuel serverhosting i et dansk datacenter med høj ydeevne og fokus på oppetid, sikkerhed og fart. Vi bruger Enterprise SSD-diske, Proxmox High Availability og self-distribueret storage, alt sammen for at give dig 99,99% oppetid og en platform, du kan stole på. Uanset om du er udvikler, virksomhed, gamer eller bare vil hoste din egen server, får du en fleksibel løsning med fuld root-adgang, IPv4 og IPv6, Cloud Init og mulighed for snapshots og geninstallationer. Lige nu får du en måned gratis hosting med rabatkoden i beskrivelsen. Så kan du gratis prøve vores løsning og blive overbevist. GRTC Hosting hurtigt, sikkert og 100% dansk. Har du spørgsmål? Så kontakt os, eller læs mere på www.git.dk. Tak fordi du så med.